Vi har ikke nogen familiepolitik i Danmark. Vi har ikke haft nogen familiepolitik de sidste mange år. Hvad har vi så haft? Det, som man har været optaget af, det er, hvordan får vi flest mulige kvinder ud på arbejdsmarkedet, og hvordan får vi mest mulig ligestilling. Det er så ikke lykkedes specielt godt faktisk i Danmark. Og så har man været optaget af, hvordan vi fik institutioner og af institutionernes kvalitet. Men den kvalitet har faktisk været dalende lige siden midten af 80'erne. Så det, man har troet var familiepolitik, det var, hvordan vi fik så mange børn ud i institution og så mange kvinder ud på arbejdsmarkedet som muligt. Men det er jo ikke nødvendigvis at tage barnets perspektiv. Små bitte børn har brug for nære, stabile, rolige, kærlige relationer til deres nærmeste voksne. Og de har også brug for sociale kontakter. De har måske brug for det, man kunne kalde en udvidet familie. Altså bedsteforældre, fætre, kusiner, naboer osv. Men de har ikke brug for at være sammen med en masse andre 1- og 2-årige 8-10 timer hver dag og i forvirrende steder, hvor normeringerne er for dårlige og hvor personalet hele tiden bliver skiftet ud. Det jeg siger, det er, at vi må gentænke hele arbejdsmarkedet, nu hvor vi har kvinderne ud på arbejdsmarkedet, og hvor vi har måske nogle af de allerdygtigste og mest højtuddannede i vores arbejdsstyrke, det er kvinder. Så vi vil jo ikke bare sende dem hjem igen. Sådan som det er nu, der går kvinderne med dårlig samvittighed. De har nogle fine eksamenspapirer, mange kvinder, men de går ned med stress, fordi de har det her dobbelte pres. Hvis vi derimod sænkede arbejdstiden for både kvinder og mænd, mens man har små børn, eller i hvert fald gjorde det lettere for kvinder og mænd, der har små børn, at komme på nedsat arbejdstid, så ville vi lette en stor del af presset, og gøre det nemmere også at få nogle skattefradrag, som gør, at man kan klare det økonomisk at gå på nedsat tid, mens man har små bitte børn. Og så ved jeg godt, at der er nogen, der er på deltid, tvungen deltid, som gerne vil op i arbejdstid. Så min pointe det er, det skal være meget nemmere at gå op og ned i arbejdstid, alt efter hvor i ens liv man er, altså hvilken livsfase man er i, hvilke behov man har for at tage sig af nogen. Altså om man har nogle omsorgsforpligtelser. Og det er der, vi har fejlet i det her velfærdssamfund, det er, at vi har glemt, hvor vigtigt det er, at mennesker har overskud til de omsorgsforpligtelser, som livet indebærer i forskellige stadier. Men har vi råd til det? Ja, det har vi, fordi en af de ting, der gør vores velfærdssamfund så sindssygt dyrt i dag, det er, at vi lider, rigtig mange af os lider under den manglende, elementære omsorg. Og små børn, de tilpasser sig. Men når man så kommer i skole, så er der mange børn, der reagerer. Og når de er unge, så reagerer rigtig mange. Hver 4. pige og hver 5. dreng reagerer med psykisk mistrivsel i dag. Og det er meget, meget kraftigt stigende. Der er rigtig mange indikationer, der går i retning af, at der er noget helt grundlæggende i vores mulighed for at være nærværende og omsorgsfuld over for hinanden, som nu viser sig som en form for metaltræthed på de nye unge. Og det er klart, det er en rigtig dårlig forretning for samfundet. Fordi det her, det bliver unge mennesker, som har svært ved, og som ikke har selvværd nok, som har svært ved at gennemføre en uddannelse, holde på et arbejde og klare et almindeligt liv med forpligtelser. Så det er klart, at jo tidligere du sætter ind, jo bedre kan det betale sig rent samfundsmæssigt. Og vi mangler at forstå, at vi skal investere i det helt lille barns liv med sine relationer, og at det vil være en vanvittig god samfundsmæssig investering. Det er der også rigtig mange af de nye økonomer, der peger på. Man taler oven i købet om social return on investment, som er 16 gange større, hvis man sørger for at opfylde barnets behov inden for det første år, sammenlignet med, hvis man først gør det senere.